Hej, ja, vi er så fra Sande Rudkøbing Spider Corps, og vi har taget en lidt anderledes tilgang til vores spejderlejr i år. Og det er det, så I skal se her i dag. Det glæder jeg mig til at vise jer. Ja, vi har så valgt at tage på Roskilde i Clean Out Loud i år, og der skal man jo cleane og være out loud. Og det er det, vi gør. Vi har lejrbål her mellem stammer og træer. Og det håber jeg, at mine spejdervenner også er klar på. Det er drengenes tur. Se, hvordan det går. Fej! For den led! Kraftedme godt nok, det der! Dig? Ja, jeg er her jo med mine allerbedste spejdervenner i dag. Og de har altid været rigtig flittige i Sande Rudkøbing, så det regner også med, at de er her. Er der jo rigtig mange af de her børn her, der har lidt udfordringer og har det lidt svært. Ja. Skide godt. Så det er godt, de kan komme under de trygge rammer af Sande Rudkøbings Spider Corps. Du er den første, der har fortjent skraldeindsamlermærket. Super godt arbejde i dag. Ja, der kan jeg ikke huske. Johnny. Selvfølgelig fortjener du den også. Nu er vi gavmilde her i Camp Life. Okay. Så, ja. Jeg har en masse kærlighed at give. Det har alle spejderledere. Og det er det, jeg gør med det her. Og det vil jeg blive ved med at gøre hele mit liv. Vi har lejrbål her. Vi har lejrbål her. Mellem stammer og